står jeg hernede ved Esbjergs lystbådehavn igen. Så, men den kan ikke hamle op med Aarhus. Det kan den altså bare ikke. Jamen Esbjerg i det hele taget kan ikke hamle op med Aarhus. Jeg var i Aarhus i går. Og jeg savner faktisk Aarhus. Det gjorde jeg allerede, da jeg satte mig i toget i går aftes på vej her tilbage til dødssyge Esbjerg. Så. Men det var lige før jeg havde lyst til at blive deroppe i Aarhus. I går. Jeg havde virkelig ikke lyst til at tage hjem. Det havde mig. Ja, det er hvad Esbjerg kan byde på. Kedelig lystbådehavn. Aarhus' lystbådehavn. Den er langt større end den her. Det er den.